kom frem til skudstedet, der i hvert fald svejser. Lungesvejs. Og der er nok gået 10 minutter siden jeg skød, så... Hugsætten står op på hjørnet. 132 meter. Jeg tror lige, jeg giver den 10 minutter mere, så prøver jeg at følge sporet. Jeg kan i hvert fald se, at der er rigeligt med svejs den vej ind også. Så vi tager et kop kaffe.